ungdomsskolen, og specielt Claus har været rigtig god til at få fat i de unge, med, der er visionære og har projekter og er meget kreative. For eksempel som, altså studiet, hvis rapper de har lyst til at prøve kræfter med det, og beatmaker og DJ's og graffitimalere og danser. Talent for mig er helt klart dedikation og hårdt arbejde. Så kan man ædme med nå langt. Der jeg har set rigtig mange talenter, som der har haft en guds benådet gave og er så fantastiske, men bare fordi de er dogne, så smider de det hele væk. Uden dedikation og hårdt arbejde, så kan du ikke noget som helst.